har vi jo gode gamle Hebsen Hebo. Jeg og Thomas Sørensen har jo rygter om, at Lasse Fosgaards næse bliver brugt til støvsuger. til at støvsuge i omklædning efter kamp og træning. Er det noget, I kan bede eller afkræfte? Jamen altså, det er jo noget, vi burde bekræfte, kan man sige. Den kunne godt blive brugt til mange af de ting. Fos har en flot næse. Den er stor. Den bliver brugt til lidt af hvert, ikke? Jo. Vi bekræfter den bare herfra, Hebo. Ja, den bliver bekræftet. Ja, den bliver bekræftet. Victor spørger, hvad har været jeres største sejr i hele jeres fodboldkarriere? Og det må godt være, før I blev professionelle. Men det må nok være, da jeg spillede i Lyngby og vandt EM. Det var 17, tror jeg. Det var 17, ja. Det var sammen med din storebror. Men det var da i hvert fald sjovt at rykke op med Lyngby i Superligaen i hvert fald, for at tage en af dem. Den var i hvert fald stor, at I rykkede op. Den var stor. Ja. Den var stor. Axel Kryger spørger, hvem fra Norge savner Nicolaj mest? Ja. Der ligger han op, gør han, ikke? Ja, der ligger han op til mange mærkelige ting. Jeg savner meget ved Norge. Jeg synes, du selv spillede Norge. Jeg synes sgu, det er dejligt land. Hvem er han, Axel? Det er en, jeg spiller på hold med i Norge, en dygtig ung spiller. Så ja, han er en af dem, men så savner jeg også min gode, rare Pontus Engblom. Han skal have, den skal han have. Anders Rune Hansen. Hvilken spiller bliver forårets positive overraske for Lyngby? Ja. Jeg håber, det bliver mange. Ja, mig selv også. Det håber jeg selvfølgelig også. Jeg vil faktisk gerne, melde Reserne op. Reserne, ja. Reserne har også været god. Han har haft en rigtig, rigtig god start på det her år. Der er mange. Ja, der er mange bud. Ja. Rasmus spørger, hvor mange Fortnite... Hvad for noget? Hvor mange? V, det må W, wins. Ja, okay. Det er der må du snakke med Reserne og Fosgaard. Det er, vi er jo ikke Fortnite med, så det ser vi selv som et børnespil. jeg tror også, han spørger det forkert. Ja, jeg kan ikke svare på den. Det er ikke meget Fortnite, jeg har spillet i. Er det Nille godt, eller hvad? Eller hvad? Hvor ville I være i dag, hvis ikke Højlund havde båret jer gennem tilværelsen? ham savner vi sgu. Ja, ham savner jeg. Det ved jeg nok langt siden, jeg har set Nille. Jeg synes, det har været en fornøjelse, hvis han har været. Det må man sige. Han er noget af en personlighed. Han er en god fyr. Ja. Men jeg havde jo... Han giver mig også en DM. Det gør han jo faktisk. Der var han jo med. Ja, han var god dengang. Ja, han var god. Det var dengang. Ja. Det er stille gået af nu. Ja. Oliver Hansen. Hvor mange mål scorer I hver i år i foråret? Altså, jeg vil gerne lave nogle mål på hovedet. Det må jeg gerne erkende. Men jeg kan ikke sige... jeg vil gerne lave over 3. Det vil jeg helst. 5 vil være rigtig fedt. Men... Jeg håber lige så meget også på nogle assist og... Ja, bare få skabt lidt endnu flere chancer, end vi gjorde i... Jeg vil helst score sidste selv. År. Jeg skal ikke have sidst. Ja. Og Patrick Kofod spørger, Gertsen, nu har jeg set dit niveau i CS, og det er ikke prangende. Vil du selv sige, at du er den bedste på holdet til spillet? Jamen, det er jo meget nemt spørgsmål. Der er ikke så mange, der spiller det på holdet. Så... Nej, det er der faktisk ikke. Så det er fuldstændig overlegnet den bedste til på det hold. Oliver Kornum, hvad er jeres livret? Ja, så jeg kunne godt lide sådan noget dansk mad jo. Jamen, det er jeg enig. Og specielt, når man lige har været lidt i Norge, ikke? Ah, der kan man godt sige. Altså, jeg har jo krebinetter med kartofler og brun sauce. Jeg tror også, det må være min mors frikadeller med kartofler og noget brun sauce. Ja, vi er nok der, begge to. Efter man har været i Norge, så går lidt dansk mad. Ja, det var sløjt. Ja. Det var sløjt. Anders Wulf, hvem bænker flest kilo i gym? Det er sgu svært. Fosgaard gør det meget, men jeg tror ikke, han... Jeg tror ikke, han er så stærk i bænken, altså. Nej. Bachmann er et jern. Ja. Jeg er selv okay på den. Ja. Hold kæft, mand. Ja. Jeg glemmer helt dig. Ja. Men lige så også andre gør ikke så meget. Men jeg kan ikke give den til Fos, den der. Det må vi ikke gøre. Nej. Det må vi ikke gøre. Nej, det kan vi. Det fortjener han ikke. Nej. Vi tager dig. Vi tager mig, ja.